Mit navn er Christian Møller Svensson. Jeg er uddannet på Fysisk Ledelse. Mit navn er Christian Møller Svensson. Jeg er uddannet på Fysisk Ledelse. Mit navn er Christian Møller Svensson. Jeg er uddannet på Fysisk Ledelse. Mit navn er Christian Møller Svensson. Jeg er uddannet på Fysisk Ledelse. Mit navn er Christian Møller Svensson. Jeg er uddannet